Okay, så vi skal kigge på genetikken og hvordan man kan inddele blodtyper. Og den første måde, man kan inddele blodtyper på, det er via AB0-systemet. Og inden for AB0-systemet findes der 4 blodtyper. Og hvilken blodtype man har, er bestemt af antigenerne. Så helt kort om antigener, så er det genetisk bestemt. De består af proteiner og kulhydrater, og de sidder på de røde blodlegemers overflade. Så hvilken blodtype du har, er bestemt ud fra de 3 allele gener A, B og 0. A og B, de er kodominante over for hinanden, så de eksisterer sammen, eller man siger. Der er ikke noget, der dominerer over det andet. Og samtidig så er A og B dominante over for 0, som er recessivt. Så hvorfor er det vigtigt at kende til sin blodtype? Det er vigtigt at kende til sin blodtype, fordi det er det, der bestemmer, hvem du kan modtage blod fra. Så alt ud fra hvilke antigener du har, altså hvilken blodtype du har, så danner dit blod antistoffer. Og antistoffer, det er en del af immunforsvaret. For eksempel, hvis du har antigen A, så danner du antistof B, og så videre. Hvis du er antigen B, antistof A, og sådan derudad. Så hvis du modtager blod fra den forkerte blodtype, så træder dit immunforsvar i gang og producerer de her antistoffer, og det resulterer så i en agglutination, og det betyder en sammenklumpning. Den her agglutination, den resulterer i, at der frigøres en masse hemoglobin, som der så tilstopper de nyrer. Og det er livstruende. Så hvis vi kigger på blodtype B her, så kan den sammensættes via de her 2 genotyper, BB og B0. Og det er grunden til, at du har blodtype B, selvom du har også et gen 0, så er det fordi, at 0 er recessivt, så B dominerer over 0, og derfor er der 2 måder, du kan få blodtype B på. Hvis du har blodtype B, så har du antigen B, og derfor danner du antistof mod antigen A. Så du kan kun modtage fra dig selv, altså fra B, og fra 0, fordi at 0 er recessivt, og derfor har de ikke nogen antigener. Og du til gengæld kun give til dig selv, og så kan du give til AB. Og her ser vi så, hvad det vil sige, at A og B er kodominante. Der er kun en måde, du kan have blodtype AB, og det er ud fra genotypen AB. Da de er kodominante, så har de både antigen A og B. Og derfor danner du ingen antistoffer, da det vil være ret upraktisk, hvis dit blod hele tiden fik din krop til at gå på angreb. Så du kan modtage fra alle. Altså du er en universel modtager, da du ikke danner nogen antistoffer. Men du kan til gengæld kun give til dig selv AB, da alle de andre har antistoffer imod enten A eller B. Rhesussystemet. Ligesom AB0-systemet, så er det bestemt ud fra genetisk bestemt. Og det du kan være rhesus positiv og rhesus negativ. Og det er bestemt ud fra generne C, E og D, som sidder på kromosom 1. Hvis du er D-positiv, så har du både generne C, E og D, og derfor udvikler du ingen antistoffer, altså antistoffer mod D. Hvor hvis du er D-negativ, så har du et helt tabt genet D, det har du slet ikke. Men til gengæld udvikler du antistof D. Så du kan kun modtage fra dig selv, men til gengæld kan du give til både D plus og D negativ.
da D plus ikke udvikler antistoffer. Hvor at D, det kan kun give til D plus, men som sagt, det kan modtage fra begge.